Okay, ja, så virker det. Fantastisk. Ja, jeg er en lidt sær fyr. Lidt mærkelig, lidt sprøjt, lidt pudse, løjlig. Jeg er i hvert fald ikke helt normal. Nogle siger jeg meget overskudsagtig. Nogle siger jeg flink. Nogle siger jeg klog. Nogle siger jeg poetisk. Andre siger jeg for flink. Og andre klog. Jeg tænker over, hvordan man dog kan være for flink, og jeg har bare ikke kunstet mine fingre på det. Lige indtil jeg spurgte min roomie, Frederik Erlo, og fortalte mig at gøre nogle ting, som normale folk ikke gør, som de derfor finder lidt sær. Jeg giver mig et eksempel. For eksempel, når du holder døren om morgenen og siger godmorgen til alle. Det gør det virke, som om, at det er, at prøver at være overflink, men nu har sagt godmorgen til alle. Det er, når du konstant spørger ind til, hvordan folk har det, når de er skadet, for det er ikke noget, de andre gør. Hvis det virkelig er nogen, der undersøger, hvorfor jeg gør, som jeg gør, og er, som jeg er, så lad mig da prøve at forklare, hvorfor jeg er lidt moragtig. Jeg er ikke en person, der bryder sig om at have. At have nogen eller noget er på en måde det samme med at udstøde og ignorere dem. Og prøve at sige det bedste i alle mennesker. Og prøve at være meget overbærende, fordi folk har en grund til at opføre sig, som de gør. Den grund har ikke nødvendigvis noget med mig at gøre sig. Hvorfor skulle du blive sur eller irriteret? En af grunden til, at jeg er lidt moragtig, kunne muligvis have noget at gøre med, at jeg engang selv blev lidt udstødt, på grund af, at jeg var lidt anderledes. Følelsen af ikke at være accepteret og være udstødt er ikke noget, man glemmer lige med det samme. Bevares, jeg glemte også folk meget hurtigt før i tiden, men til den dag, jeg startede på en ny skole i 4. klasse. På den skole var der så mange, der ved første øjeindtryk virkede fuldstændig splidt og ravende sindssygt. Men efterhånden, som jeg var tvunget til at lære dem bedre at kende, for der kun var 8 i den klasse, ikke viste sig, at de alle sammen var super flinke og unikke. Deres særheder var de på ingen måde bange for at vise, og jeg lærte mig hurtigt, hvis man accepterede folks egen særheder og væremåder, ville man meget nemmere kunne acceptere sig selv. Jeg synes selv, nogle gange kan være svært at spotte folks små særheder. Men det tror jeg mest er, fordi vi er bange for at vise dem. Vi er rigtig gode til at kopiere og ligne andre for at passe. Vi går rundt og tror, at hvis vi viser vores små særheder, vil vi blive udstødt eller mobbet for at være anderledes. Det kan være, at nogle af jer lige nu sidder og tænker, hvad snakker jeg om? Jeg går da ikke at give mine små særheder for at passe ind. Det kan godt være, at du ikke gør det med vilje, men prøv at tænke på, hvordan du opfører, når du er alene hjemme. Så prøv at sammenligne det med, hvordan du opfører blandt andre mennesker. Hvis der er meget stor forskel, så skjul du højst sandsynligt næsten alt det, der gør dig unik og specielt som menneske. Det lyder måske lidt sært, men hvordan jeg opfører mig sammen med andre folk, og hvordan jeg opfører mig alene hjemme, er der næsten fuldstændig ens. Jeg ændrer mig ikke, når det er at gå ud af døren om morgenen. Når man for eksempel tager mig op på om morgenen, synes jeg personligt, det er lidt som om, man tager en maske på, fordi man er bange for ens naturlige udseende. Ikke godt nok med hensyn til den sociale standard. Kenny Mader spurgte mig for nylig Frederik og mig, hvis I kunne vælge, hvem ville I så gerne være mere ligesom? For eksempel, om vi gerne ville være mere ligesom Ronny med hensyn til spring. Og jeg svarede lige med sammen, ikke nogen. Jeg er glad for, hvem jeg er. Faktisk ingen, eller vil være en lige præcis mig selv. Da jeg først viste mig som den, jeg var fuldstændig, blev jeg til min store overraskelse, at jeg accepterede andre. Og så slog det mig. Hvis der bare er én person i verden, udover min mor, der kan acceptere mig som den, jeg er, så kan jeg være den forkert. Jeg må til at tænke på, at hvis jeg brugte al min tid på at ligne andre i min søn på accept, så ville det aldrig være mig, som folk accepterede. For jeg ændrede mig jo for at blive accepteret. Så det var den rolle, jeg spillede, der blev accepteret. Ikke mig. Så jeg tænkte lidt over det, og kiggede mig selv i spejlet. Og jeg kom til konklusionen, at jeg faktisk var ret glad for, hvem jeg er. Og jeg blev helt varm om hjertet. Jeg blev glad, nærmest lykkelig. Alle de negative ting om min person, der før i tiden ville have skåret rigtig dybt, hvis folk kommenterede på, de røgte mig selv ikke. For jeg havde accepteret alle de fejl, jeg har, en del af, hvem jeg er. Og jeg er rigtig glad for mine fejl. Uden dem vil jeg ikke være mig. Talerne.
Mie, det må være sådan en hård dommer, det må det alligevel røre i hjertet, eller er der nogle tanker i gang også hos dig? Jeg bad jo om noget, der var perfekt, og her der borer du dybt i hjertet, Lars, også hos mig, men igen forhåbentlig også hos jer. Positivt set, det er perfekt. Det handler om mig, står det på mit papir, men det handler om dig. Det handler om dig. Det kalder jeg perfekt. Ja, Nina vil gerne sige på ordet her. Fantastisk emne. Og du er unik, og du er sær. Og i alt det til sammen var det så velskrevet og så velovervejet. Og jeg synes virkelig, og jeg håber, I lytter på det. Jeg synes virkelig, Lars er fattig på langt hen. Ja, jeg har lyst til at sige på ordet. Alle ordene er jo allerede sagt. Det er dejligt, når en person tør vise sit sande ansigt, eller smide de her facader og være selv. Det vil vi også gerne se. Jeg skal få det for lov at sige. Det var fint. Godt. Jeg er spændt på lige at få en stemningsrapport over for holdet. Hvad synes I? Hvad synes du om hans præstation her? Hvad vil jeg sige noget? Jeg har lyst til at sige. Hvad synes du, han? Hvordan synes du, han klarer det? Jeg synes, han gjorde det rigtig godt. Det var faktisk bedre, end du hørte det i klasse. Så han er bare rigtig god. Det er godt at høre, hva' Lars? Ja, ja. Ja, giv min hånd for over til Josefine. Du har god opbakning. Er du glad for, at du har? Ja, jeg er rigtig glad faktisk. Det er super taknemmelig for. Jeg skal op på scenen, hvor jeg er skinsen i mand. Men det er lidt på det, at få lidt raketter det. Det gør jeg lige tænke lidt nemmere med så godt arbejde. Det var en meget fin ting, og noget vi alle sammen kunne tage lidt til os. Er det noget, at du håber, at de som årgang vil tage til sig? Ja, jeg håber det, ellers var det jo lidt forgæves, kan man sige. Jeg taler, fordi jeg har noget på hjertet, og fordi jeg har en mening, jeg gerne vil dele med andre. Ikke fordi det bare noget andet. Hvor meget betyder pointene så, hvis det var det, der var målet? Jeg tænker ikke rigtig på pointene. Hvis de gerne vil give mig noget højt, så må de give mig noget højt. Hvis de vil give mig noget lavt, så må de gøre det. Mit mål var ligesom at få min mening og holdning ud til folk. Så. Og det må være ordet for en ægte tale. Så... Jeg har et billede af, hvordan man skider en snemand, men tak for det, Lars. Det er sådan noget med ord og billeder, man sætter ind i folks hoved. Det er rigtig dejligt. Tak for det. Vi skal også have nogle karakterer. Vi starter med Maja. Maja, hvad har du givet den her karakter? Et flot.